Altså, i dag skal vi til København og filme med hele Power Culture holdet eller nogen af dem. Så det skal nok blive sjovt. Let's go. Så er jeg lige været i bad. Morgenvægt var 97,4. Det er det på bulk. Looking insane. Altså, det, jeg synes, det ser fint ud. Det kan kun gå en vej. Jeg er blevet lidt choppy, men that's how it is on the bulk. Men lad os komme i gang. Jeg skal på toget lige om lidt. Jeg har fucking travlt. Jeg sidder lige og spiser morgenmad. Første portion, det er havregrød. Nej, havregryn. Og så anden portion, det er så skyr. Fordi vi skal have vores gains jo. Så jeg tænker, at jeg vil tage en energidrik mere, som jeg kan overraske med i toget. Men nu er vi selvfølgelig lidt glade. Sådan der, så kører vi mod, mod Fredericia nu, hvor jeg skal mødes med Michelle og Nikolaj, og så skal vi med toget mod København. Jeg ved godt, at der ikke har været noget video fra i morges, men de plejer ikke at være så interesseret i mig. Det er mere dem, jeg skal møde. Så jeg tænker ikke, jeg gad at finde noget content, de ikke gad at se. Så let's go! Hvorfor ser du rent faktisk godt ud? Der er vi ankommet. Okay, hvis I så... hvis I så Victors vlog, sidst vi trænede sammen, så jeg, at han havde en overraskelse med til mig. Så i dag, der har jeg en overraskelse med til ham, men jeg skulle også have en til Nikolaj, så det har jeg også. Det er sådan en cutie, der sidder derovre. Peace. Okay, jeg har lukket øjnene. Okay, I skal... Vent, nu skal jeg lige sikre mig. Jeg har faktisk også min computer med. Det har jeg også. Jeg skal uploade en video. Okay, fordi... okay, er I klar? Ja. Yeah. Wow. Det her er noget sjovt. Jeg havde faktisk også taget energidrik med. Har du? Hvad er det? Snakker Tommy. Det finder vi nu ud af, tænker jeg. Københavns Banegård nu. Jeg ved ikke, hvilket kamera jeg skal kigge, når vi skal kigge på dig. Vi er ankommet til København nu. Og Michelle er væk. Michelle. Så er vi ankommet til København. Det er Tommy, det er ejeren af Power Culture. Yes, sir. The man, the myth, the legend. og vi skal ud og ned og spise nu, og jeg stemmer for kebab. Nu skal vi ind og spise på havnens. Det er det eneste sted, jeg kender i København, men det skal nok blive godt. Er vi tilfredse? Det er godt. Så er vi ankommet til Boost. Er vi glade? Oh yes. Okay, og vi skal ind og træne nu. Og der kommer en sindssyg montage igen. Hvad er det, Nikolaj? I get a bag that go to the finish and you niggas can't fuck with us. I'm back on road, I'm doing these hoes, can't fall in love with these bitches. I just wanna stack my chicken, gotta get to my mission. Fuck nigga, run my digits. Fuck nigga, run my digits. I get a bag that go to the finish and you niggas can't fuck with us. I'm back on road, I'm doing these hoes, can't fall in love with these bitches. I just wanna stack my chicken. Hvad så, drenge? Var det en god træning? Men altså, vi fik taget nogle gode billeder om, og en masse fedt content. Det gjorde vi, ja. Udover at vi fik ikke trænet overhovedet. Nej, det lader ikke. Men altså, det kan jo ske. Det kan jo ske, jo. Så, hvad skal vi nu, Mads? Nu skal vi ud og spise. Hvorhenne? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, det ved vi ikke nu. Så skal vi ud og køre. Er klar, Dom? Ja, vi er så klar. Du selv? Nå. Så skal jeg så lige have min kong bag i. Jeg skal kigge ind i det. Undskyld. Vi skal ind og spise. Oh. Er vi sultne? Vi er sultne. Ah, fucking orkan. Og vi dør. Der er heller ikke noget lækkert sted. Ej, ingen regler. Så vi betaler. Yo everyone. Hvad er status? Vi skal lige finde. Vi har fået noget at spise. Vi er glade nu. Vi er trætte. Klokken er 9 om aftenen, og det har været en sindssygt. Det har sgu været en lang dag. Det var en sindssygt hyggelig dag med Tommy.
Ja. Også med jer andre, selvfølgelig. Lille crew. Nikolaj og jeg, vi skal hen til vores hotel nu, hvor vi håber, vi kan tjekke ind, selvom klokken er 9. Ja, det bliver lidt ellers er det spændende. Vi, ellers er det god fuck. Og vi har ingen idé om, hvordan det ser ud, men vi opdaterer, når vi kommer derhen, tror jeg. Michelle, hun tog toget, men er fanget i Ringsted. Hun er fanget på Øresund. Hun har lige skrevet på en historie, hun er fanget i Ringsted. Mm. Det ved jeg ikke. Nå, men der er simpelthen så meget blæst på broen, at hun ikke kan komme over. Så hun er fanget, Michelle. Så hun er fanget. Men vi opdaterer, når vi når videre i dag. Hvad så, Nikolaj? Hvordan er stemningen? Ja, det er super lækkert der. Det er alt for flot. Vi passer slet ikke ind. Det er lyset, den. Det vil du skal putte kortet i her, jo. Jeg får hylder, mand. Okay. Det er ikke dumt. Og her, der skal vi to ligge og putte. Og vi skal bare rigtig... Se tysk pornofilm. Ja, og se outfitet. Passer totalt meget ind i... Kom med. Jo, alle sammen. Vi er kommet til hotellet nu, og Nicolaj har lagt os under dynen. Men det var alt for den her vlog. I morgen der skal vi i Norsk Performance og træne med naturlig atlet. Ja. Og møde Daniel Grisgaard og alle mulige andre griner mennesker. Så det ser jeg frem til. Ja, det bliver super fedt. Så husk at like og subscribe og brug koden VIKTOR10. Nicolaj, det er lov. Nicolaj 10. VIKTOR10 hos Power Culture. Så støtter I mig og de her overarme. Pøj pøj, sov godt. I'm getting 1 to 3. I know some bitches that only talk shit on the gram, but down on the low be freaks. I got a circle as small as an eye. I can trust far as I throw the G. Money on